spændende, om man kan høre forskel på de to. Det kan man sikkert, men ikke mindst spændende. Hvad er så forskel? Her kommer han. German Kikin fra Rusland. Beethovens klaverkoncert nummer 3, første sats. Thank you.
Thank you.
German Kitkin, 18 år gammel fra Rusland, spillede her første sats fra Beethovens tredje klaverkoncert, altså det samme stykke som den første af aftenens fire finalister. German Kitkin kommer ind på scenen igen. 18 år gammel, som sagt. Han kommer fra det centrale Rusland, fra Orenburg, fra et område, der ligger nord fra Kazakhstan. Men han ser ikke spor asiatisk eller mongolsk ud. Han er meget høj, meget tynd og meget, meget lyshåret. Og ser også en lille smule betuttet ud. En stor sag, selvom også han har været gennem mange internationale konkurrencer før.